Godmorgen alle sammen. I dag er det onsdag den 15. juli. Klokken er 7:30. Og jeg skal til Jylland med min familie i dag. Ready to go i vores nye bil. Vil du ikke lige opdatere, hvor vi er på vej hen? Jeg har lige lidt ved at sove. Vi står lige på motorvejen, og det er fordi, at vi skal til Ebeltoft i dag. Og ja, det bliver meget hyggeligt. Så hey guys, jeg hopper lige ind i min vlog her, fordi at den her video, den er jo faktisk sponsoreret og betalt af Nextory. Og det er fordi, at jeg har et virkelig godt tilbud til jer. I hvert fald, jeg ved ikke om nogen af jer måske allerede har hørt om Nextory, men i hvert fald så er det sådan en her platform, hvor man kan høre lydbøger. Jeg har faktisk altid været den type, som ikke har hørt særlig meget musik, og jeg ved godt, det lyder virkelig, virkelig underligt, fordi at det er, det er lidt som om, at alle går og hører musik. Når de kan komme til det, så hører de musik. Men jeg har faktisk altid været den, der godt kunne lide at lytte til ting. Jeg har også altid været mega stor fan af podcast. Og jeg har, ligesom jeg tror på alle de tidspunkter, folk har gået og hørt musik, så har jeg hørt podcast. Men i hvert fald, eftersom jeg blev præsenteret for Nextory, så har jeg virkelig hørt lydbog. Jeg synes, det er mega fedt. Nu hører jeg næsten ikke podcast længere. Det fede er, jeg har altid gerne vil læse bøger. Men jeg har bare altid kommet med den der undskyldning med, at jeg ikke havde tid, fordi at det at tage en fysisk bog og sætte sig ned og læse i den, det kræver, at man har det der tidsrum, hvor man kan sidde og gøre det. Man kan jo ikke lave andre ting, når man sidder og læser, så kan man ligesom kun læse. Men når man hører lydbog, så kan man lave alt muligt andet, og det er det, jeg synes er fedt. Så kan man bare, man går bare og lytter, og så fordyber man sig i den der bog, som jeg elsker, hvis for eksempel det er en selvbiografi, eller hvis det er en kendt forfatter, at det selv er forfatterens egen stemme, der snakker. Det synes jeg er mega fedt. Så jeg hører for eksempel lydbog, når jeg gør mig klar om morgenen, når jeg er i bad. Så sætter jeg den på sådan en hylde, når jeg ligesom er kommet ud af badet, når jeg soler mig, når jeg cykler frem og tilbage. Jeg er allerede i gang med min tredje lydbog, og det er jo lidt forskelligt, hvor langt en lydbog varer, fordi at det er jo ligesom en hel bog, der bliver læst op. Men jeg er rimelig stolt af mig selv over, at jeg allerede har fået læst 3 lydbøger på mega få dage. Det er bare så fedt, fordi man føler ikke, man har spildt tid, fordi man ligesom selv går og hygger med det og lytter på det. Så det er det, jeg elsker ved lydbøger, og det der med at kunne høre og lave andre ting imens. Det synes jeg er så fedt. For eksempel, du kan lige gå ind på appen, men det er faktisk bare en app, og lige nu der er jeg i gang med at høre Papmaché-reglen af Hella Joof, både fordi at alle har snakket om den, men også fordi at det var den bog, der lå nummer 1, da jeg lå nummer 2, da min bog Untitled kom ud. Desværre er min bog ikke som lydbog. Jeg kunne ikke godt lige overveje at få det gjort. Hvis I gerne vil have min bog som lydbog, så like lige den her video, så skal der nok komme en lydbog til min bog Untitled, hvor det er mig selv, der læser den op. I hvert fald, jeg synes, den er så fed, den her Papmaché-reglen. I starten var det lidt svært sådan lige at komme ind af den, for jeg vidste ikke lige helt, okay, hvad er det, du vil, Hella? Men for det første så hun bare mega grineren. Altså, nogle gange tager jeg mig selv i at grine højlydt, at det, hun sidder og læser op. Fordi jeg synes, det er så, altså, den måde, hun siger tingene på, de der mærkelige eksempler, hun har. Men også bare, fordi jeg elsker Hella. Altså, også når de gange, hvor jeg hører masser af Monopolet, så elsker jeg, når det er ligesom de afsnit, hvor at, Hella Joof er med. Det er de bedste afsnit. Alle de her regler og sådan noget, jeg føler bare, at jeg er bare mega enig i de ting, hun siger. Det er bare sådan nogle livets regler. Det er sådan nogle ikke nedskrevet regler. Jeg synes i hvert fald, den kan anbefales. Og nu ved jeg godt, at alle har snakket om den, men jeg var nødt til at høre den. Det var som sagt den, der lå lige over mig, da jeg lå på nummer 2. Der, da jeg var på vej til Jylland, som I ser i den her vlog, der hørte jeg Gekko. Man kan også se, at jeg har sådan en flueben deroppe. Men der hørte jeg den her Gekko fra Vild Teenager til Business Kvinde og Mor. Og det er fordi, at jeg altid har set Familien på Bryggen. Jeg synes, det er pissegrineren. Så jeg synes bare, det kunne være meget interessant at høre den her bog. Så den hørte jeg fra, da vi ligesom kørte op til Jylland og kørte tilbage igen. Og bare lige når jeg havde tid derhenne. Men hvis vi skal hoppe direkte hen i det fede tilbud, jeg har til jer, så har jeg fået muligheden for at give jer 45 gratis prøvedage af Nextory. Så kan I prøve at se, om det er noget for jer, og se, om I bliver fanget i det. Det, som I skal gøre, det er, at der ligger et link nede i min beskrivelseboks, og det er altså det link, som I skal bruge. Så trykker I bare ind på det og bruger min rabatkode Louise Madsen, og så opretter jeg egentlig bare derinde, og så får I 45 dages gratis Nextory. Og man kan så nå at høre meget på 45 dage, det siger jeg bare. Jeg har allerede på under 45 dage læst næsten 3 bøger. Bare lige for info, så skal det lige siges, at min rabatkode, den gælder kun til nye oprettere. Så hvis du allerede er bruger inde på Nextory, så virker den her rabatkode altså ikke til dig. Du kan altså ikke få yderligere 45 dages gratis. Du skal ligesom være ny, og så kan du få 45 dage gratis. Så det er kun for nye medlemmer, at den her rabatkode den virker.
Så ja, det var egentlig bare et lille tilbud, jeg fik til jer, som jeg tænkte ville være en god mulighed for jer, hvis jeg også ville starte på at lytte til nogle lydbøger. Og ja, så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe videre i den her vlog. Vi landede i Ebeltoft, og min veninde Katrine, hun er faktisk i Ebeltoft også, så jeg skal faktisk lige mødes med hende her på gågaden. Ej, se hvem jeg mødte i gågaden. Ebeltoft overvejer vejret. Det var sådan der, det var virkelig godt der. Det regner helt sindssygt meget. Altså, kan vi undgå at få min læbe med i den her vlog? Så det her, det er Myrnas lækre laksesandwich. Så behøver jeg at spise mere. Du kalder mig Myrna, de ved ikke, hvad Myrna er. Nej, det er bare, det er, fordi det passer så godt til dig, jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor? Du er bare sådan en, der hedder sådan noget. Men det smager med blomster. Kan man godt spise den? Mm. Men der er så mange spiselige blomster i æbletop. Okay, der er mange spiselige blomster i æbletop, det er bare. Mener du det? Ja, du kan sagtens spise den. Jeg har lige spist et blad. Det er sådan sjovt. Kan man sgu ikke? Jo, man kan. Det er en spiseblad. Jeg svæver. Men jeg har ikke lyst. Nå, vi har også bestilt to kager, som der lige skal noget flødeskum på. Så kommer det ud igen. Så. Der er ikke noget at se. Kan man ikke se det? Nej. Okay, skal jeg sige hvorfor? Hun har en blitz på det. En blitz? En blist. Kan du se den? Nej. Okay, fair nok. Wow, den får da hele armen, den der. Så sidder vi her ude foran paradiset. Og vi har fået sådan her fra P. Mom. Så Katrine og jeg, vi er ude og tage nogle billeder til her Instagram. Og de er faktisk blevet virkelig gode. Altså, jeg kunne godt overveje at poste dem. Bare på sådan der. Ja, og tak meget, man. Se min veninde. Det er du da meget velkommen til. Okay, lige her ligner så lidt en snegl. Oh. Kan du godt skrue lidt op for din lys? Eller jeg ved ikke, om den er helt oppe. Den er helt oppe. Det ser mega nice ud, jo. Det spiller. Men hun vil gerne finde lidt, lidt mindre barda-sted. Jeg synes bare, der er lidt barda over det. Så har vi været inde og købe en gave til vores Olli, skat. Fordi hun fylder 18 år her på fredag. Så vi har købt en lille... Skal vi til? Ja. Vi har købt sådan en, ligesom den her halskæde. Den bruger den henne. Den her bare i sølv til hende, fordi den har vi alle sammen. Yeah. Så, hun var den næst sidste, næst der manglede. Ja, det var lige Katrine bare en. Så har vi også skrevet, at vi giver en tur til Malmø, sådan en lille shoppetur, her i slut sommerferien. Så det glæder vi os til. Yes. Vi er lige kommet tilbage, og vi har stadig her. Vi kører i deres Tesla. Det er faktisk første gang, Alfred, vi kører Tesla, er det ikke? Jo. Vi er i hvert fald på vej hen til deres sommerhus, hvor vi skal spise aftensmad. Så det bliver lækkert. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Det er ligesom at være i rutsjebanen. Fandt du en Carlson? Hej. Hej, så. Okay, bare vender numsen til mig. Hej, Carlson. Du er en bandit. Det regner nu, prøv at den her sang. Han synger om, hvis han var Jesus. What? Hør, hvad han synger om. Så, hvis Jesus var mørkere, og jeg gik i sandaler. Bror, gik i sandaler. Var det mærkeligt?
Så vi dyster imod hinanden i, hvem der er bedst til dart, og at skyde med en pind og kaste nogle kugler ned i sådan en, hvorfor kan jeg ikke snakke? Sådan en mælkeskål? Nej, jeg ved det ikke. Sådan en et eller andet. Nej. Og jeg tror, de har fundet ham. Hvad sker der derovre? Hvad er det, han synger? Hvad er det, han siger? Skynd dig, kom. Okay. Han siger det stadig. Kom, Alfred. Hvor løb han hen? Nej, altså, du er en bandit. Hvem spiller? Liverpool and Arsenal. Hvem hælder på? Liverpool. Og der? Firmino. Ind over. Godnat. Godmorgen alle sammen. I dag er det torsdag den 16. juli. Jeg er stadig i Ebeltoft. Og i dag der skal vi faktisk ud til Ræ Park, som er sådan en dyrepark. Men ja, klokken den er 20 minutter over 11. Jeg har fået noget morgenmad, og jeg har lige været i bad. Og nu skal jeg lige til at lægge lidt makeup. And then we are ready. Lige nu er vi på vej til Ræ Park Safari to look at some bison oxers and some cool animals, right? Yes, a bison oxer owner. Ej, se dens hår. Prøv at se, hvor slaskede de der. Jeg tror, de var meget mere sådan. Det er en teenager. Og der er en unge deromme. Prøv at se, hvor slattende de der. Hvorfor er den der slattende? Prøv at se. Det er det helt. Blæh. Svamp. Det vil gerne have lige spise bukserne. Det vil gerne spise dem. Ja, yeah, så gør det dog. Nej, men det skal ikke spise. Hej, kunne det nej. Nej. Hej, nej. Hvad laver du? Kom. Sit. Bli. Kom, Carlsen. Du er mega god. Svæver.
Prøv lige at se en sød en, der ligger her i bladene. Ej, hvor er den sød. Den er bare red hul. Okay, status? Status er, at vi er lige holdt inde på en rasteplads, hvor vi skal have noget drik. Og hvad skal vi nu? Så skal vi til Vejle og hygge på spa. Og, og hvem er der, når vi kommer? Og på det hotel, vi skal bo på på Vejle, der skal der kommer Louises veninde Maja også. Ja, helt random. Helt random. Og seriøst, vi vidste ikke, at vi skulle på samme hotel samme dag, men det skal vi, så det bliver hyggeligt. Så skal jeg finde hende og fange hende. Fange? I må ikke lige mærke en lille energi. Jeg er lige der. Hallo. Hvorfor gider du ikke fokusere i Adam kamera? Nu er vi ankommet til Munkebjerg Hotel i Vejle, og min mor og jeg, vi skal ned og tjekke spaen ud. Og Maja, hun er faktisk også på vej herhen. Det er faktisk ret random, at vi lige skulle det med vores familier. Så ja. Jeg er lige rykket i sådan noget her tøj, fordi at jeg har bikini indenunder, og vi skal ned af sådan nogle trapper. Og skal vi ned til havvandet og hoppe i. Vi har hørt, der er en badebo. Bro. Badebo. Ej, jeg kunne lige så spændt med lakrids. Så det er, hvad vi skal nu. Og jeg har faktisk også mødt Maja. Men hende får I nok også at se, fordi at vi skal i spa sammen efter aftensmål. Vi skal i hvert fald i spa i dag, så hende får I også at se. Men vi mødte hinanden, og det var meget sjovt. Og lige nu er hun nede på restauranten og drikker noget et eller andet. Snalfrøm! Nej. Jeg gjorde det igen. Oj. Jamen, det er jo ikke okay, vi skal tilbage til venstre. Nå, den der er det. Ej, hvor er det. Det er trappen ned til havet. Så jeg tænker bare på, når vi skal op. Når det er dagens fitness, du. Ja, dagens fitness. Og ja, det ser mega stejt ud. Og så bare, jeg tager den på numsen her, hvis Nej, det tør jeg ikke. Og så falder den ned lige ud i, ja, i brændmælderne. Det var sgu, det var dyrt. Ej, det troede jeg faktisk også. Ræpark. Ja. Jeg mener det. Er du klar? Du skal passe på. Det er flot, det her. Jeg tror, du har glemt din lort. Der ligger en hundelort. Det er altid, han gik sådan her. Det, altså, det går mega langt stejl ned. But it's very beautiful just hanging out in Vejle. Hvis jeg var lille, så tror jeg, jeg var overbevist om, at der var trolde her. Ja, og det var sådan, du var. Du ville ikke være sådan, nej, der findes ikke trolde. Ingen skadestue. Hej. Alfred, hvis Irene var her, ikke? Så fandt vi det. Så vi er kommet tilbage på hotelværelset, og vi gik op af de der trapper, som I så, og skulle ned af. Og jeg kan sige, at det var hårdt. Altså, det var mega hårdt. Mine lårmuskler, de sidrede bagefter. Men nu skal jeg lige have noget andet tøj på, og så skal vi ind til Vejleby, hvor min mor har bestilt bord. Klokken 18. Og klokken er lidt over 17. Ej, jeg skal fortælle om min nat, mor. I nat, så vågnede jeg. Og jeg havde det så dårligt. Altså, så dårligt. Jeg ved ikke, jer, der har prøvet at drikke. Hvis jeg drikker rigtig meget alkohol og har de slemmeste tømmermand. Altså dem der, hvor I ikke ved, hvordan, hvad I skal gøre med jer selv. Sådan havde jeg det, men jeg havde ikke drukket noget, så det var bare fordi, jeg var sådan syg-agtig. Og så skulle jeg sådan tisse. Altså jeg kunne godt mærke, at jeg havde mega, mega kvalme. Så gik jeg ud på toilettet, og så kastede jeg bare alt op, der var noget i min mave.
Jeg kastede virkelig meget op, og jeg troede, jeg var syg. Men så lige da jeg havde kastet alt det der op, og jeg havde altså virkelig dårligt, ikke? Så havde jeg det bare mega godt igen. Så jeg ved ikke, om det er et eller andet, jeg har spist, som skulle op i min mave. Og så havde jeg det helt fint, efter det var kommet op. Men ja, jeg ved sgu ikke lige helt, hvad der skete. Og så gik jeg op til min mor. Er det ikke rigtigt? Jo. Så, now we ready to go and get some food. Klokken den er 17:24. 3, 2, 1, Alfred Sehn, cut. Alfred, status for nu. Vi er på vej til Vejle, Finlandsparken, hovedstaden. Maja bor dernede, men jeg skal møde Maja i Spanien, når vi kommer tilbage. Ikke? Spanien. Så status er... at vi skal til Vejle, hovedstaden. Jeg ved det ikke. Vi skal ind og have mad, jo. Ja, det er det, du skal sige. Ja, det er det, vi skal. Oh, den står snorlig, den her også lige. Jeg lærer lige ligesom en hund. Alfred, tag lige den her. Nu er du tørstig. Kogende vand. Hvad smider du ud? Jeg spytter bare lige lidt af derovre. Jeg vil ikke trække vejret mere i dag. Du skal trække vejret. Så lige nu der er vi på Korsika. Ja. Også den der væg i huset. Tilbage på vores hotel. Jeg tror, man kan høre det. Ja, yes. Nu er vi kommet tilbage på vores hotelværelse. Og jeg har lige skrevet til Maja, at vi mødes nede i Spanien, fordi at det gør vi faktisk. Jeg er bare sådan virkelig oppustet. Nej, nu skal jeg lige vise, hvor sådan mæt jeg er. Du har en eller anden med maden, tror jeg. Du har ikke spist så meget. Og jeg er Louise. Jeg slapper af nu. Så er det fordi, der er et eller andet inde i min mave. Der er noget med min mave. Fordi, nej, den er også hård. Ja, der så er der et eller andet. Hvad sker der med dig? Og skal mave. Ej, Louise. Endelig. Endelig kom jeg i spa. Men ja, jeg fandt Maja her. Og se en nice badedragt, hun har. Der er ikke så mange mennesker, det kan jeg faktisk godt lide. Man har det sådan lidt for sig selv. I spa, og klokken den er ret mange. Den er 10:45, og jeg har lige så et bad, fordi ja, det trænger til. Men jeg vil egentlig bare sige godnat. I morgen der skal vi hjem, men vi ses i morgen. Godmorgen alle sammen. I dag der er det lørdag den 18. juli, og Alfred lige har fået kørekort. Ja, og vi skal ud og trille. Ej, jeg har faktisk snart kørekort, men det har Alfred ikke. Hvornår starter du? Nej, det er jeg ikke nu. Det må du ikke. Nej, jeg vil ikke. Det er lige så dyrt. Nå, men i hvert fald, vi har fået spist morgenmad, og vi har vores forældre lige inde at tjekke. Og så skal vi til Vejle by og hænge lidt ud der. Og så, fordi at vi skal faktisk hjem i dag, men vi skal ikke ramme mellem 12 og 3, fordi det er der folk de får nyere sommerhus og skifter sommerhus. Så der har vi hørt rygter om, at der godt kan være virkelig lang kø igennem Fyn, helt op til 4 timer. Så det vil vi ikke. Men nu hygger vi bare her. Vil ønske, at vi kunne køre. Men jeg kan faktisk lige om lidt. Men det kan du godt. Ja. Ja. I Vejle tjer man stille. I Vejle hører man efter. I Vejle hører man efter. Kommer her. Det var bare det, der sagde det. Det var en der penge. Min der taske var åben. Den var sådan her over. Hun er blevet zigo. Men der var, jeg mangler ikke der. Er det ikke sindssygt? No. Der var måske en, der var på vej. Ja. Status. Status er, at vi går i Vejle by, indre by, gågaden. Og det er mega hyggeligt. Der er ikke rigtig nogen butikker for mig. Der er mest sådan nogle kvindetøjsbutikker og spejdersportsbutikker, jeg ved ikke, hvad der foregår. Og boligbutikker. Ja, og det er også meget af, faktisk. Hov. Okay, hvad er det der for en bølle? Er den ikke lidt for stor? Okay.
med mig. Now I have made it the shack way. Nej. Nå. Vi fik en is. Ja. Hvorfor? Fordi vi gav vores autograf til en mand. Med en fryser. Ja, det er faktisk fordi, at vi har en lidt sjov historie. I nat, da vi begge skulle sove, vi sov på hver vores værelse, så hørte vi en lyd. Kan du lige sige det? Og så i dag, så søgte Alfred på. Se. Hvad søgte du på? Se. Viste den det? Okay. Skovdyr, som hviner om natten. Ja. Og så gik jeg herind. Og så, nej. Nej, det var ikke herinde, jeg gik ind. Jeg gik lidt længere ned, jeg tænkte, jeg skal have den rigtige. Ja. Se nattens naturguide, ikke? Ja. Nattens mystiske lyde. Ja. Prøv at se, så kan man se alle, se, så kan man høre alle dyrelydene. Ja. Og så fandt jeg den her ugle. Ja. Og så tænkte jeg. Ja. Det er den. Det var den, og det var lige så lang tid, der gik. Ja, og prøv at høre, man kan også høre. Man kan også høre, der er en anden, der svarer den i baggrunden. Ej, ja. Kan du ikke høre det? Jo. Det var der også i går nemlig. Ja. De var ude og lave ballade. Mm. De lavede fandango i træerne. Ja. Vi er på vej hjem, og vi holder stille. Må jeg prøve at rulle lidt ned, Frank? Ja, ja, ja. Der er ulykke. Altså, jeg har faktisk udsigt lige til Sprogø. Klamosted. Ej, er du sikker på det der? Ja. Er du det? Hvis jeg ser Journal 64, det der. Kvindehjemmet engang, hva'? Det der gule? Puha. Ja. Og nej, det der. Kan du se tårnet? Jo, jo, men det, jeg tror altså ikke det der. Det var en rigtig ø. Ja, det er ikke en ø. Me and my friends are just sitting here. Nå, gæt hvem der lige opdagede, at jeg ikke havde lavet en afslutning. Ej. I hvert fald så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med i den her vlog. Det var en virkelig hyggelig tur til Jylland, og så vil jeg bare sige tak, fordi I så hele vejen hertil, fordi at jeg faktisk begyndte at lave nogle rimelig lange vlogs. Så ja, like, hvis I gerne vil have mere af det. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!